det klar. Støt. Scan området! Scan området! Var nogen, der så, hvor vi blev skudt før? Oscar, Ja. vi skal lige ned i lille bryst her. Hvem var det? Og 9-0, var der nogen, der havde melding på, hvad der skete der? Var det indkommende røg? Hvad siger du, Oscar? Bare at Taliban havde indsigt på alle vores styrker og gør klar til at undgå angreb igen. Confirmed. Most eastern unit is in Cyan. Over. Ja, klar. For helvede. 1 og 2 her, 5 støt, så vi kan få 6 op. Modtaget, vi har lige ladt os fejl herovre på den lorte til MG. Skynd dig, vi skal holde ned i det område, vi. En lille hen så hurtigt, vi. Men det er fuldt godt arbejde. Og 6 her er 5, værsgo. Er du klar? Ja, værsgo. Oscar! Ja! Vi skal ned vandet. Kom nu med det her, mor! Rasmus! Mellem de to kopper. Ja. Hvor jeg sidder for, der er sådan navnet ned. Ligger de lige imellem. Har det. 2 skytter. Krav. Er du klar til at kigge op sammen med mig? Ja. Mellem 2 compounds herude. Lavning. Og klar. Ja. Derude. Kan du se det? Nej! Mellem 2 compounds. Lavning. Ja! Har du den? Mellem 2 compounds lavning. Målpejs med rød røg. Målpejs med rød røg. Målepas på rød røg, 500 meter. Skynd mig! Dyse for ilden fri. Skud kommer! Skud kommer. Så, alting ud. Den ligger! Super! Spiller! Udmærket! Ikke hvor meget skydeskår det er, men det er hul! Hvad siger vi til, drenge? Ja, det er noget at få det fra nede her, der er sindssygt, mand. Ja, vi kan se helt terrænet ude. Det var omkring den grøft derude, han var ude jo. Taliban har fået ilden fri igen. Pas på, drenge. Snotten væk fra alt. Taliban melder, de kan se 5 af vores mand, der står udsat. Okay? Ja. Oscar? Ja! Bagud. Ja! Jeg følger dig! Ned på maven! Ned på maven! Hvem? Ned på maven! Ned! Ja, hallo. Det var bare det der, var det ikke? Nej! Ned! Vi skal med dig! Ned på maven! Ned på maven! Det var fordi, der er nogen, der skulle til. Op og spørg, man kan se dem, der løber. Ine, kan du tage koordinat? I request all guns. Over. All clear! Ja, de deler sig. En går mod vandet, en går tilbage. 64, 5, 32, 0. Kubik 6, hvis den ret kanoner der inde på. Det er den, har vi brugt til firing point før. On grid 6475, a 3420, fire. Over. Helvede, skal de først samle kanoner, eller hvad sker der? Ready, a fire. Over. Sådan. Jeg vil træffe dem også på siden. Rounds were on target. Firing point is closed. Roger, so far over. Prøv lige væk. Lige frem.
compoundet. Vi fortsætter search-skift. Okay, Ja, det er fint. Ja, men nu observerer du kraftigt i stedet for det fucking deling. Der er meldt advarsler, men de fortsætter, fordi der ikke har været smålarm til nu. Vent! Ej, nej. Sig nu noget, mand. Jeg vil bare gerne høre, er alle okay? Er alle okay? Skift. Negativt. Kritisk. Reager, hvad fanden? Så er vi at trække vejret. Skift. Modtaget. Så bare hurtigst muligt ind til min position, og så gør jeg klar i skift. Helikopteren er om 2 minutter fra på skift. Modtaget. Vi begynder at transportere ham op til Victorien snart muligt. Skift. Oscar, vi har sendt vores kældetal minus 4 mand, der lige er ved at samle de sidste stumper op afsted. Vi har en Bøns Victoria herude til at sikre os og forventet inden om 10 minutter skift. har meldt klar. Skift. Ja, der kommer en del civile baglads nu ud i din retning. Hvorfor er det, de bærer til folk op i deres højre hånd? 4 her, 3. Er det korrekt? Og flere bliver combat indicators, flere familier, der forlader sig ud. Der er ikke så meget til fejl af det der. Okay. Sidste jeg er kommet nu her, det er, at der er indsigt på en af vores patruljer, og de er på vej ind i et klart forhold. Jeg har en mulig dækker 200-250 meter nord for mig langs compound. Anmoder om varselsskudskift. 5. Modtaget. Vent. Det er bare en killzone, det derude. Det er fint med mig, så det er en, de skyder på mig. Stange højre, kommer tilbage ind i hegnet. Hvad har du gjort der? Jeg giver morfin i låret. Ja, jeg giver fentanyler. Hans puls var fint, da vi var derovre.
Må jeg få noget at drikke? Hvor er de sataner? Giv mig en fucking til igen. Fremad! Der er kommet fremad i dig. Fuck, jeg var lige over i høsten. Støp for helvede! Det sker, hvad du siger. Vi ligger på åben mark. Hvor ligger I? Ja, 3 herinde. I ligger til højre for mig på åben markskilt. 3 herinde. Du skyder lige gennem hækken. Jeg sidder på den anden side. Hvad fuck snakker han om? Hej, lige ude foran, der siger han, at der er talibaner. Lige foran. Daniel! Ja! Kan du tage ham med en håndgranat? Ja, jeg kan ikke. Bombe, bombe! Så skal det renses! Herover! Der er en lige herhenne! Ja, Frederik ramte i benet. Hvem? Frederik, han ligger herude. Har det! Frederik, han ligger lige herude. Ja. Tim! Ja. Og hjælp Frederik. Og her, Frederik. Er han død ham der, eller hvad? Frederik, hvis du kan hænge længere, så lad os komme over til bygden. Okay. Super det der, super. Hvorhen? Hvorhen? Jeg tøjer her. Om kan blive der, så tager jeg ham så. Okay. Fuck! Han er på derhen allerede. Der ligger 3 mand derovre. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to